Nu skal det handle om det, man kan kalde for radio for døve. For øjeblikket går der i biografen en film helt uden det talte ord. Sproget kommunikeres udelukkende gennem tegnsprog. Filmen hedder Tribe og er et ukrainsk drama om den døvstumme Sergej, en fyr, som begynder på en kostskole for døve. Og på den her kostskole hersker der en meget speciel og ubehagelig, dominerende hierarki, styret af skolens ældste elever. Det er handlingen. AK247 vil gerne anmelde den her film, men fordi det er en film uden ord, så har vi sendt en døv ind for at se filmen. Hun hedder Ditte Gorte, og hun kan for eksempel fortælle, at der er stor forskel på russisk og dansk tegnsprog. Min kollega René Fredensborg har talt med Ditte Gorte, som blandt andet kommer ind på spørgsmål som, hvad gør en døv biografgænger, når der ikke er undertekster på en ny dansk spillefilm? Vi skal også tale om, hvorvidt man kan forestille sig, at en døv kan tegnsprogstolke et teaterstykke. Vi skal oplyse, at interviewet foregår med en tegnsprogstolk, som er til stede. Det er René Fredensborg, der er vært. Det er optaget tidligere i dag. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til dig, Ditte Gorte. Du er døv. Hej. Hej. Du har været inde og se The Tribe, som er en film på tegnsprog. Der bliver ikke sagt en lyd, så vidt jeg ved. Jeg har ikke set den selv, men du har set den, og du har en tolk med, der hedder Marie Sjølund. Og interviewet skal foregå sådan, at jeg sidder nu og taler til dig. Hun oversætter. Og I tegner så tegnsprog, hvad det vil sige, I snakker så sammen på tegnsprog. Ja, vi tegner, ja. Det vil sige, at man skal bare være med på, at det er Marie, der taler, og ikke Ditte, fordi Ditte er døv, men dog ikke stå. Du kan godt tale, bare ikke så tydeligt. Ja. Ja, jeg føler, at det er mere politisk korrekt, at for at repræsentere døve her, så er det på tegnsprog, og så derfor er der en tolk med. Det gør det ligesom nemmere, og så er jeg også helt sikker på, at jeg får alle spørgsmålene med fra dig. Helt klart. Er du født døv, eller er det kommet senere? Nej, faktisk er jeg ikke født døv. Jeg er født normalt hørende, men så er der sådan en genfejl, det er sådan et syndrom faktisk. Og det har så givet mig et høretab senere i livet, som så gør, at jeg mistede livet sådan cirka som 2,5-årig, og så som 3-årig fik jeg høreapparat. Så faktisk senere først lærte jeg tegnsprog. Mm-hmm. Kan hun huske, hvordan det er at høre? Altså det kan jo sige. Kan du huske, hvordan det er at høre? Ja, altså sådan nogle prototype af døv, kan man ikke kalde mig. Altså faktisk hører jeg jo lidt hver dag, fordi jeg har jo høreapparat på, så derfor har jeg en hørerest, jeg bruger. Men hvis jeg tager det af, så kan jeg ikke høre noget som helst. Så altså, jeg kan ikke huske, sådan, hvordan det er at kunne høre uden høreapparat på den måde. Det kan jeg ikke huske. Nej. Hvordan var det så, at der endelig var en film, som sådan set er beregnet til dig? Altså, du kan jo bedre forstå den, end jeg for eksempel ville kunne, tænker jeg. Altså, The Tribe, som er en ukrainsk film. Aktuel nu. Jo, altså jeg ved ikke, om den er beregnet til døve lige frem overhovedet, fordi faktisk er det nærmest tværtimod. Den er nærmest beregnet til alle, kan man sige. Altså jeg tænker, at det er instruktørens side, altså han har ligesom været bevidst om at vælge, at det skal være tegnsprog, som ligesom kan forstås eller opfattes af alle. Og der er jo ingen undertekster, der er ingen voice-over, ingenting. 0 simpelthen. Og faktisk er der jo slet ikke noget tale i filmen. Og faktisk ikke engang de hørende taler i filmen, og det er sådan lidt pudsigt. Men samtidig så er det jo også, altså man kan sige, der er jo alle, det er jo lige værd for alle. Det er jo ligegyldigt, om man kan russisk tegnsprog eller ej. Altså hvis man forstår et russisk tegnsprog, så er det klart, så forstår man selvfølgelig meget mere af indholdet, det er klart. Men hvis man ikke gør, altså dig eller mig, det er faktisk ens, altså hvor meget vi forstår. Det handler jo meget om kropssprog, og det handler meget om sådan billeder og hvordan det er filmet, og det kan vi jo alle sammen forstå. Så der er ikke noget problem at forstå med handlingen. Men ville du have været gået ind og set filmen, hvis vi ikke havde bedt dig om det? Ja, det vil jeg. Helt klart. Jeg er meget nysgerrig, så ja, vil jeg. Hvorfor interesserer altså, helt dig? klart.
Jamen altså både fordi jeg godt kan lide sådan lidt sådan skæve film, altså. Og også fordi jeg jo er døv, og jeg vil gerne se, hvordan man, sådan instruktøren har lavet filmen med døve. Altså de er jo alle sammen døve. Det er ikke nogen, der spiller døve, vil jeg lige sige. Og sådan se, hvordan døve sådan, hvad skal man sige, spiller den her film. Eller spiller i den her film. Og hvad den sådan, hvad handlingen er, og ja, sådan. Og altså om jeg sådan forstår det, selvom jeg ikke kan russisk tegnsprog. Altså, der er jo mange forskellige ting. Altså, jeg er selv skuespiller, skal jeg lige sige, så derfor er jeg selvfølgelig også interesseret i det. Men, dem, der er med i filmen, er jo ikke uddannede skuespillere. Så derfor er det meget interessant at se, sådan, hvordan de gør det. Så de er rigtig døve? Altså, de døve i filmen? Ja, absolut, men de er ikke skuespillere. Synes du så, at de lever op til, du ved, præstationen at være skuespiller? Hvis man kan vende sætningen på den måde. Ja, altså både og. Altså lige nu, der er måske sådan lige lidt kritisk, når jeg ser sådan en film her. Jeg har sådan lidt det kritiske øje, men altså, man kan sige, måden filmen er lavet på, der gør det ikke noget, at det ikke er professionelle skuespillere. Altså fordi de gør det rigtig, rigtig godt, og det er meget sådan realistisk. Men samtidig er der sådan nogle situationer, hvor man sådan føler, eller jeg føler i hvert fald, at det er sådan lidt overdrevet. Sådan, hvor man tænker, okay, jeg tror ikke sådan rigtig på det hver gang. Ja. Altså sådan lidt overdrevet. Og faktisk er det omvendt, så er der nogle gange, hvor at, lige pludselig så er der nogle døve, der sådan skændes meget voldsomt i filmen, og sådan enormt kraftig mimik på tegnsprog, hvor man tænker, okay, det er sådan lidt overdrevet spillet. Men altså selvfølgelig kan man jo også godt sige, at det hænger godt sammen med den her meget voldsomme historie og så videre. Og meget sådan unge teenager-agtige. Ja, meget teatralske. Lige præcis, ja. Altså, jeg har jo ikke set filmen, og det er der også sikkert mange af vores lyttere, der ikke har. Hvad handler den egentlig om? Ja, altså navnet The Tribe, det er jo også ligesom sådan en gruppe, altså. Det handler jo om en, hvad skal man sige, noget med sådan at komme op i hierarkiet. Altså det handler om unge drenge, en dreng, der hedder Sergi, og han kommer så til den her kostskole, og det er sådan en almindelig døveskole, som har sådan et elevhjem. Det er så faktisk ligesom i Danmark, det har man også. Og den ligger så tæt på skolen, og han er så ligesom den nye dreng i klassen, og kommer derhen, og så på en eller anden måde, så bliver han ligesom blandet ind i sådan den her meget voldelige kriminalitet og prostitution. Og så er der også sådan en ung lærer, som er med til at skaffe prostitutionsjob og så videre. De er meget voldelige og skaffer penge ved vold, og ja, sådan meget bizarrt det hele på en måde. Hele historien er også sådan meget følelseskold. Det ligner meget sådan meget østeuropæisk samfund, hvor det hele sådan er ødelagt, og der er ingenting, der er sådan rigtig pænt i filmen. Det er meget sådan råt og nøgent, og ja. Men samtidig så er det selvfølgelig også... altså det er også en meget, meget, meget ærlig film på en måde. Altså selvom det selvfølgelig er fiktion, så er det meget ærligt. Meget sådan råt og meget sådan nøgent. Det handler ligesom om at blive accepteret i en gruppe, og ligesom på den måde komme til tops. Men så handler det jo også om en forelskelse, hvor en af bandens piger, han bliver forelsket i hende. Giver det mening, at den er indspillet på tegnsprog, at de er døve, eller kunne man lige så godt bare have lavet film med stemmer og ører? Jo, det giver mening. Det giver mening, det døve, altså fordi det handler lige præcis om den skole og den gruppe af unge. Så på den måde synes jeg, at det giver mening. Altså det passer jo til døve der, men jeg vil sige, det er ikke sikkert, at den historie lige præcis repræsenterer Ukraine i dag. Altså det ved jeg ikke. Men det kunne måske også have handlet om en anden gruppe af nogle unge på en eller anden kostskole, som så var hørende, hvor det ligesom havde været tale. Men nu er det så tilfældigvis døve, de har valgt. Altså filmen handler jo ikke om, at de er døve, men altså det handler jo ikke om, at de er døve, men det er mere det der, det er bare tilfældigvis, at det er døve, der er valgt, tænker jeg. Ja. Men hvordan er det egentlig for dig også, at der er en film, som måske kun er for døve, men at den i hvert fald på en eller anden måde taler til dig på en anden måde?
Men jeg er ikke sikker på, hvad forstår du mener med spørgsmålet. Jamen, jeg mener bare, man tænker jo, at du er i målgruppen. Og det er jo ikke så tit, der bliver lavet film på tegnsprog. Og jeg tænker, hvad det betyder for dig, at der langt om længe kom sådan en film. Jo, men igen, altså jeg tænker, jeg er jo egentlig ikke målgruppen, altså fordi det er egentlig ikke en film, der er lavet til døve, det er jo en film, der er lavet til alle, kan man sige. Så altså, det der med, alle kan jo faktisk følge med, sådan set, i den. Og jeg kan måske forstå lidt mere altså, af tegnsproget, end du kan, men jeg kan jo ikke forstå tegnsprog på russisk, altså det forstår jeg slet ikke noget af, så jeg vil sige, jeg er ikke på den måde sådan en målgruppe som sådan, men jeg ved, altså, eller jeg tror, instruktørens formål har jo selvfølgelig været at have en film, som havde fokus på kropssprog og mimik og billeder og sproglige billeder og billedsprog. Og det er den jo fyldt med. Altså, men det lykkedes han med. Det må man sige. Det må man virkelig sige. Og også selvom instruktør, det er jo faktisk hans debutfilm. Og han har allerede lavet en helt speciel måde at lave film på. Og man kan sige, at det kunne man jo faktisk... Altså det kan man jo faktisk gå videre med, altså der er ingen klip overhovedet, der er mange scener, hvor der ikke er nogen klip. Altså for eksempel er der et tidspunkt, hvor kameraet faktisk følger eleverne, som bare er en af eleverne, der bare ligesom går rundt, og kameraet bliver bare ved med at følge den her person, som bevæger sig rundt enormt langt, hvor der faktisk ikke er nogen klip i selve kameraførelsen. Også nogle slåskampe, hvor man stort set ikke har nogen klip, hvor det bare kører i sådan en one take. Så også sådan, der er stort set heller ingen billeder, hvor det kun er sådan med ansigtet af folk. Det er hele sådan nogle hele billeder, hele totale billeder. Så det er sådan meget specielt på den måde. Og hvor han fanger skuespillerne på sådan en anderledes måde. Altså, hvor jeg tænker, når filmen er færdig, så føler man lidt sådan, at man sådan stadig er sådan sulten for at sådan kende nogle af folkene. Man føler aldrig, at man sådan rigtig kommer sådan ind og lærer dem at kende. Så det er lidt distanceret, eller? Meget distanceret, ja. Jeg vil sige, at hele filmen er faktisk meget deprimerende, for at sige det lige. Og det er selvfølgelig både det med kamera, altså metoden, men også den der meget voldsomme og rå historie. Der er sådan en glemt vis af kærlighed, men ellers så synes jeg virkelig, det er sådan meget bizarrt. Også det der med, der kommer en ny dreng i skolen, han kommer ind og til rektor. Og sådan en scene, hvor han sidder med rektor og kommer ind. Og de siger sådan, hej, velkommen, du er den nye, og du skal lige følge med ham derop. Og der er sådan et eller andet, hvor det bare sådan, altså ingenting med sådan, du ved, hjertelig velkommen, og sådan smile og være glad. Og, altså, det er jo en ny dreng, ikke? Det er bare, værsgo, sæt dig ned, og så starter undervisningen. Og der er ingen sådan smil eller noget, hvor jeg tænker, det synes jeg måske er sådan lidt usædvanligt, lidt mærkeligt. Så det passer lidt ind i klichéen om det grå, triste Østeuropa. Ja, jo. Udover. Eller altså bare, det er selvfølgelig afhængigt af, hvilke nogle fordomme man har, kan man sige, ikke? Men desværre, ja. På en måde. Altså på en måde. Der er i hvert fald, jeg læste også en anmeldelse, hvor man skrev, at det var en film, som, hvor man havde haft samarbejde med ukrainsk rejsebureau. Altså der ikke havde været noget, samarbejde med ukrainsk rejsebureau. Hvor man kan sige, at det var i hvert fald ikke noget, der ville sælge film om Ukraine på den måde. Jeg skal lige forstå det der med, at der er forskellige former for tegnsprog. Det vil sige, at hvis du møder en tysker, eller en ukrainer, eller en kineser, så taler I ikke samme tegnsprog? Nej, det er ikke det rigtigt forstået. Det er ikke den samme, altså der er ikke det samme tegnsprog, men det er ret klart, at der er jo selvfølgelig døve og støver bedre forudsætninger for at forstå på tværs af kulturer og så videre. Fordi at tegnsprog jo, skal man sige, har sådan mere, altså der er jo nogle naturlige tegn, der er meget sådan logiske tegn nogle steder. Og det forstår man selvfølgelig bedre, men sådan, og grammatikken er selvfølgelig også måske mere eller mindre det samme. Men altså, ordene og begreberne og tegnene er fuldstændig anderledes. Fuldstændig. Okay. Så det kan man sige, der forstår jeg slet ikke. Altså, der kan jeg slet ikke forstå russisk tegnsprog overhovedet ikke. Men det er klart, at jeg kan svensk tegnsprog, jeg kan amerikansk tegnsprog, og jeg kan dansk tegnsprog. Så selvfølgelig er der sådan nogle elementer, hvor man tænker, okay, det minder lidt. For eksempel var der det tegn, der hedder fort, jeg ved ikke, om du udtaler det her, på svensk. Og det betyder hurtigt på dansk. Og der var der faktisk et tidspunkt, hvor han sagde sådan her på tegnsprog i filmen, ikke? Hvor jeg tænkte, at det måske, der har jeg måske lidt bedre erfaring måske der. Ja.
Så altså, hvem kan du mindst forstå her? Altså, hvis du rejser til Afrika, eller altså, er der et sted, hvor man slet ikke kan tale sammen på tegnsprog? Altså som dansker? Ja, godt spørgsmål. Jeg var lidt nysgerrig på det, faktisk. Ja, altså det ved jeg faktisk ikke, hvor sådan, at kulturen er sådan mest anderledes i forhold til Danmark. Jeg tænker, det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Altså jeg har da mødt nogle døve fra andre forskellige lande, og vi døve, vi kan jo bruge sådan lidt uofficielt internationalt tegnsprog, sådan, hvor vi sådan kan kommunikere på tegn, og der er også decideret sådan håndalfabet på internationalt tegnsprog, hvor man så kan stave og bruger måske noget på engelsk, og sådan, så bruger man lidt der, så forstår man hinanden og kan ligesom på den måde udveksle, og så låner man sådan lidt af hinanden måske, men altså, det kan man godt, selvom man har 2 forskellige sprog, kan man godt. Men altså, det er sådan noget simpelt tegnsprog. Er du gift? Har du børn? Vil du med ud og have nogle øl? Altså sådan noget lidt mere sådan nemme spørgsmål. Måske mere simpelt, ikke? Det kan man sagtens ligegyldigt, hvor man kommer fra. Tilbage til biografen. Jeg tænker, er du altså, stor kulturbruger? Går du tit i biografen, i teater og den slags? Ja. Jeg elsker biografen, og også teaterforestillinger og så videre. Ja. Hvordan er det i biografen? Det er klart, når det er danske film, så er de jo tekstede, og det er udenlandske film. Eller det er klart, når det er udenlandske film, så er de tekstede. Men hvad med danske film, der ikke er tekstede? Hvad gør du der? Ja, altså faktisk, hvis det er, at de danske film ikke har nogen tekster, og det har de jo ikke, altså så sidder man jo bare og bliver frustreret og sidder der og føler, at det hele ligesom går over hovedet på en. Men nu er der faktisk begyndt her enkelte gange at lave nogle specielle danske forestillinger, hvor der er undertekster på. Altså hvor man så har mulighed for at komme på biografen, og så vælter det så også til med døve. For eksempel for nylig med Fasandræberne. Det var faktisk den første danske film, hvor der har været undertekster i biografen. Og så også Slip hestene løs har været, Erik Clausens Slip hestene løs har også engang været. Ja. Og det har været super dejligt. Rigtig, rigtig fedt at kunne gå ind og se med danske undertekster. Kan du godt fornemme lyden i biografen, fordi den er jo sådan, du ved, surround sound og kæmpe anlæg og sådan noget? Ja, absolut. Altså, både fordi, at jeg har høreapparat, og også fordi, altså, hvis jeg følger sådan... altså, i biografen er der jo enormt høj lyd altid, så kan man jo virkelig mærke vibrationerne i højtalerne, fra højtalerne. Men den der fra Ukraine der var stort set ikke nogen af de der vilde lyde og så videre. Der var ikke nogen biljagter og sådan, du ved, sådan nogle ting, så der var faktisk ikke noget. Men faktisk kan man godt høre, sådan, hvis der er noget, der sådan rammer og slåskampe. Altså det kunne jeg godt høre i går. Sådan, også nogle, hvor man kunne høre, at de stod på kinden, som jeg lige gjorde. Kan I høre det der? Nå, okay. Det kunne man godt. Der kunne jeg godt høre det. Der kunne jeg sagtens høre lyden i går. Men du vælger simpelthen at gå i biografen og se en dansk film, selvom du ved, at det vil være svært for dig at følge med, måske? Altså hvis der ikke er tekster? Nej, det gør jeg aldrig. Nej, okay. Det gør jeg aldrig. Jeg går ind og ser en dansk film. Men jeg vil sige, altså, det er jo lidt det samme med danske film på tv. Altså, det kræver jo også, der er blevet lavet undertekster, ikke, på, der kan man sætte det der TTV på. Og hvis der ikke er tekster på, så kan man jo ikke se det, så gider jeg ikke at se det. Nej. Så. Det er klart. Og lad mig lige spørge til teatersalen også. Altså, hvordan er det med tegnsprog? Fordi du kan selvfølgelig godt følge med i teaterstykket, at man kan jo ligesom se, hvad der foregår på scenen, men bliver der arbejdet med, at der er tolke ombord på et teater? Ja, altså tegnsprogstolke, det er jo ikke bare noget, man sådan lige har på scenen. Altså selvfølgelig, man er nødt til at arbejde for det i god tid, og det skal kræve, at der er nogle døve, der vil teateret og se en forestilling. Og så skal man bestille tolk i god tid i forvejen, når man skal snakke med teateret. Og ofte så er det jo så tolkene, som så ringer og ordner og får de praktiske ting på plads. Og så er det også godt, at tolkene har mulighed for at komme og se teaterforestillingen og kan ligesom træne på forhånd, og så kommer tolkene så selvfølgelig så frem, at der er nogen, der bestiller til en teaterforestilling. Og så skaffer de selvfølgelig så skaffer man sig så mange døve som muligt, som så kan komme ind og se det samme aften. Sådan at man, det er måske en enkelt aften, hvor der så er tolk, ikke, på en forestilling. Og hvor står tolken? Men altså, det er jo selvfølgelig, hvor man så bruger Facebook og snakker og så videre. Ja, og tolken står så på scenen, eller hvad gør man der?
Altså meget forskelligt. De fleste teatre er ikke så glade for, at tolken decideret sådan står... altså, de kan godt føle det sådan lidt forstyrrende visuelt, hvis det er, at der er sådan... Altså overfor de andre publikummer, det kan være sådan lidt forstyrrende. Men faktisk, Cirkusrevyen sidste år, der var der en døv, der ville have haft tolk med inden og se det. Og så bagefter, så var der kæmpe diskussion omkring det. Men så var man ligesom nødt til i god tid at have forberedt og finde ud af, hvor det var bedst for tolken at stå og så videre. Så, men altså teatre, sådan, de vil gerne selvfølgelig, at døve også har mulighed for det, men de skal selvfølgelig ikke forstyrre de hørende, så ja, altså som døv, der kan jeg selvfølgelig ikke forstå, hvorfor det er så forstyrrende at stå i tolk. Altså, det kan jeg ikke forstå, hvis vedkommende står ved siden af, helt ude i siden på scenen. Men selvfølgelig er det jo også den bedste løsning overhovedet, hvis det er, at der er et samarbejde mellem skuespillerne og tolkene. Altså så faktisk skal tolkene stå på scenen sammen med skuespillerne. Det er virkelig velfungerende. Altså, fordi der er også nogle andre ting, sådan med lysforhold og så videre, der kan være svært at aflæse, hvis der står en tolk helt ude i siden og skal kunne ses. Så det er helt klart bedst, at vedkommende er deroppe, altså tolken. Så for mig vil det i hvert fald ikke være noget problem. Jeg har sådan en idé om, at der ikke normalt bliver taget hensyn til døve sådan i det danske kulturliv. Det er noget, man selv ligesom må sørge for. Er det rigtigt forstået? Nej, det er lidt svært. Altså, det er en kamp hver gang, vil jeg sige. Det er det. Okay. Lad mig lige spørge. Der spørger så, jeg vil lige sige til nye lyttere, at det er Ditte Gårde, som er i studiet. Hun er i gang med at fortælle om, hvordan det var at se en. Gårde. Gårde. Ja, okay. Ditte Gårde, undskyld, som har været inde og set The Tribe, som er en film, der foregår på tegnsprog, og derfor, da du er døv, så var det jo meget passende for dig at fortælle om filmen. Og tolken hedder Marie Sjølund. Og må jeg ikke lige spørge dig om noget, Marie Sjølund? Jo, må du godt. Det er bare fordi, jeg ved, at du har prøvet at tolke teater. Det er rigtigt. Hvordan er det egentlig at stå og tolke? Fordi nu snakker vi lige om det der med, at det er lidt bøvlet, og man skal stå på scenen og sådan noget. Hvordan er det? Altså, jeg mener, der er jo en ting, at du nu står og tolker de det her en til en, ikke? Men når der ligesom foregår alt muligt på en scene, altså 8 mennesker, der løber rundt, og 2, der snakker rundt på hinanden, hvordan gør man egentlig det? Jamen, vi er jo 2 tolke, som sidder eller står, sådan afhængig af, hvad det er, vi har aftalt med teateret. Og det er helt klart det bedste, ligesom Ditte siger, det der med, at man er 2, eller man er flere tolke, men at man er med på scenen. Der har vi haft sådan en stor succes med det, hvor man ligesom sådan skyggetolker skuespillerne. Hvad betyder det? Man skyggetolker dem, altså man står ligesom sådan ved siden af dem, og er ligesom sådan under teksten, kan man sige. Det er faktisk givet sådan nærmest en fordel, har vi i hvert fald hørt af vores erfaringer. Så du står simpelthen lige ved siden af skuespilleren? Ja, man står ved siden af. Altså selvfølgelig kræver det, at man er nok tolket til det, og at skuespillerne har lyst til det, og man selvfølgelig er i god tid med forberedelse og så videre også. Indskyder Ditte lige, ja. Hvad var det for et teaterstykke, der var så venlig at prøve at se? Det var faktisk under noget Vildskud Teaterfestival, at vi lavede det. Men der var de, i København, Husets Teater, eller hvad det hedder. Huset Magstræde. Men det var så 3 skuespillere, der var på scenen, så det gjorde, at det var meget nemt, at det var 3 tolke. Vi var 3 tolke, der ligesom bare fulgte dem rundt. Aha, og hvad siger det almindelige, om du så må sige, publikum til det? Jamen, lige præcis i den forestilling, synes de, det var vildt fedt. Det var faktisk en genopsætning. Så det var sådan en forestilling, man havde set før. Så derfor lige det der, det var faktisk en fedt element, at der sådan kom undertekst. Altså det var som om, at der kom sådan en ekstra dimension til skuespillerne, eller sådan til teksten. At det ligesom blev visuelt. Altså det gør det mere visuelt, siger Ditte. Altså det der med, at jeg så faktisk teaterforestillingen, som Marie står og snakker om her. Og det var ikke bare, altså, du ved, oversætte. Det er det der med, at man ligesom er med i forestillingen. At man så supplerer ligesom poetisk med tegn. Det synes jeg bare var super fedt at se for mig. Det vil jeg gerne have meget mere af den slags tegnsprogstolkning. Nu taler du som Ditte, skal jeg lige sige. Ja, det var Ditte, der sagde det. Ja, det var Ditte, der sagde det. Det er ligesom, da der var Eurovision Song Contest. Der endte vi jo alle sammen med at sidde og se altså den udgave for døve, som var på Ramachan, som viste sig var en kæmpe succes. Det ved jeg ikke, du selv så, at der blev sangene blev døvetolket.
Jeg så det, og faktisk var jeg stadig under uddannelse i Sverige på det tidspunkt, og der var altså som skuespiller. Så jeg skyndte mig hjem om aftenen for at se det på nettet, og kunne nå at se det på internettet og sidde og kigge med. Det var rigtig spændende. Jeg kender også nogle af dem, som var med. Og de har faktisk også spurgt, om jeg ville være med til det, men jeg havde forestilling selv hver aften der i Stockholm. Men det var simpelthen så fed en oplevelse. Det var så fedt, og det var bare helt vildt fedt, at man ligesom har mulighed for på tegnsprog at give samme oversættelser på den måde. Det var helt vildt fedt. Det gav det nemlig en ekstra dimension, ikke? Ja, præcis. Men Ditte, du fortalte, inden vi gik i studiet, at du også er tegnsprogsforsanger. Det er bare lige det sidste emne, jeg godt kunne tænke mig at berøre her. Hvad er det? Ja, det er et godt spørgsmål. Det lyder rimelig mærkeligt. Kan jeg godt forstå, hvordan kan man synge, og hvordan kan man være forsanger i et band som døv. Jeg har været med i sådan en lille band igennem 13 år, og det er noget, der hedder 18 Hands. Og den her gruppe, der er det på tegnsprog, sådan mere eller mindre. Altså det er sådan nogle gamle drenge, der står og spiller på instrumenter, og som kan tegnsprog. Og så er det så mig, og så er det en anden kvinde, som synger med sin stemme, altså som faktisk også er tegnsprogstolk. Og hun hedder sjovt nok også Ditte. Aha, det er 2 gange Ditte. Lige præcis, ja. Så Ditte, hvad hedder det? Dutterne kalder vi os. Det var en joke. Vi kalder os dutterne. Ditterne med dutterne. Okay. Med dutterne. Jeg er lige nødt til at understrege, det er altså en joke, det her. Ikke? Ja. Nå, men vi har i hvert fald samarbejdet mig og Ditte i rigtig lang tid, og sådan hele tiden, du ved, timet det, og sådan fundet ud af, hvornår synger hun, og hvornår skal jeg oversætte det til tegnsprog, og så har vi jo, så spiller de jo sådan noget, du ved, sådan type kendte musik, sådan noget popmusik. Og så er det jo så primært også for døve publikummer, som så har mulighed for at kunne følge med i sangene og se dem tolket. Så det er rigtig fedt. Ja, altså jeg bliver nødt til at spørge, så synger du, fordi du har jo en stemme, altså, eller synger du med tegn? Nej, altså hende, den anden Ditte der, hun synger så med stemme, og så er det mig. Jeg synger så, altså i gåseøjne, på tegnsprog. Ja, altså kan man, hvis man har lyst til at se bandet, altså hvor kan man finde det på YouTube, eller ligger det et eller andet sted? Eller live, eller? Nej, desværre ikke. Altså, vi har faktisk været inde i God Aften Danmark på et tidspunkt. En gammel forældet hjemmeside. Derinde, der lå der i hvert fald et klip, med lidt forskelligt. Men vi har været nødt til ligesom at lægge det lidt på hylden, fordi jeg har været i Sverige i 3 år. Og den anden Ditte, hun er også flyttet til Fyn, så nu er det blevet sådan mere eller mindre opløst lige nu. Så ja, det er lidt ærgerligt. Okay, men, jeg vil gerne lige høre dem. Nå, det aller sidste spørgsmål må være The Tribe. Altså, skal vi lige have sat nogle stjerner på, om du kan anbefale den, både til døve og ikke døve? Altså, det betyder ikke så meget, men det er en film, du synes, man skal gå ind til. Ja. Hvis man godt kan lide sådan en socialrealisme-film, så er det en meget, meget, meget realistisk film. Men også sådan meget rå og meget flot debutantfilm af ham instruktøren. Men altså, det man skal lige være klar over, at der er nogle meget voldsomme scener. For eksempel er der en abortscene, hvor der både er billede og lyd samtidig, som er meget voldsom. Så hvis man kan klare den der slags ting, jamen så synes jeg bare go ahead. Men jo, ja, altså skuespillermæssigt, altså historiens opbygning synes jeg er rigtig fin. Jo, ja. Og stjerner? Stjerner, ja. Af hvor mange, hvad snakker vi her? Altså 1-6. Ja, okay. Det ved jeg ikke. Det er lidt svært at sige 4, måske 4-5. Jeg får lyst til at spørge her, hvis det nu var, at det havde været en anden tolk end Marie her, ville du så have sagt noget lidt andet? Altså, ville den lyden af dig være anderledes? Altså, er det Maries ord eller dine ord?
Altså, giver du hende sprog, som hun ikke har? Altså, forstår du? Altså, vælger formuleringer. Du har virkelig nogle bizarre spørgsmål, det må jeg altså sige. Altså, jeg kan svare, og jeg kan sige, at alt er selvfølgelig afhængig af, hvem man bliver interviewet af, og hvem den døve er, og hvem tolken er. Selvfølgelig er det klart, det handler selvfølgelig om samspil mellem tolken og den døve, det er klart. Ja. Men altså, Marie, hun plejer faktisk heller ikke at tolke for mig, men alligevel har vi fundet ud af i går, at vi nemt aflæser hinanden og så videre, så ja, det har sådan set været meget stor tryghed ved at have Marie som tolk, så det har været fint. Ja, er det svaret nok? Ja, det er mere, fordi hvis du siger go ahead, så kan det lige så godt være, at du har sagt, du siger go ahead, kom nu fremad, altså, er der et tegn for go ahead, eller er det bare dig, der siger det? Altså, faktisk var det lidt heldigt, at Marie hun kunne aflæse lige præcis det, fordi det er jo sådan noget, man bruger, hvor man bare bruger engelske mundbevægelser. Altså, på amerikansk, så hedder det faktisk go ahead, som jeg gjorde der, men samtidig så er det også sådan lidt logisk tegn, så ja, det var faktisk bare heldigt, Marie, hun aflæste. Jeg holdt selvfølgelig øje med, om hun gjorde det, og det gjorde hun, så ja, det var bare lidt heldigt, hun gjorde det. Godt så. Altså, det kan vi ikke gå mere ind i, fordi vi kan ikke snakke om tegn i retten. Det ville være dumt, ikke? Altså, man kan jo ikke se noget. Men ja, det var radio for døve på en måde, og ikke døve. Og tak til dig, Ditte Gorte, og tak til tolken Marie Schylund, hvis stemme høres, som lagde stemmen her til Ditte Gorte. Her er nyhederne fra Radio 24/7 på FM, DAB og livestream. Spændingerne er tiltagende i Ukraine og omkring landets grænse mod Rusland.